Hej Martine. Tak for din mail. Du skriver: Min hund er begyndt at gå ind i ting. Han har længe haft en blålig hen i øjnene, som vi bare troede var stær, men nu er han inden for kort tid begyndt at ramle ind i stolebenen og dørkarmen ind til soveværelset, hvor han plejer at sove. Han er blevet forskrækket, når noget nærmer sig hurtigt, og jeg tror, han føler sig frem med knurhårene. Han vil helst ligge hos en af os og sover efterhånden meget, men han er jo også ved at blive gammel. Ellers så virker han til at være frisk og spise, som han plejer. Og det her med ældre hunde, som har en blålig hinde i øjnene, er tit sådan lidt forvirrende, fordi at der er en tilstand, som er helt naturlig og som er ufarlig, og så er der en tilstand, som vi bør gøre noget ved, som godt kan være ret plagsom for hundene, og de to typer af sygdomme der kan godt ligne hinanden lidt. Det der sådan den der svag, blå, grålige hinde, som kan være i øjnene, det er sådan noget alderskatarakt eller aldersstær, som er noget arvæv, der kommer i linsen, og det gør, at synet bliver en lille smule uklart, men det gør ikke hunden blind. Når vi snakker om almindelig, klassisk grå stær, så bliver hinden helt grå, og den bliver ugennemsigtig, så man ikke kan se igennem den. Og det er en type, der kan behandles, hvorimod det andet er ufarligt og formentlig ikke skal behandles. Men det er en ting, som kan gøre, at hunde bliver blinde, og det er ikke ualmindeligt, at det kommer på begge øjne samtidig, men det er sådan forholdsvis til at se, fordi øjet er meget gråt at se på, når det har det. Og det kommer heller ikke så pludseligt, så det er muligvis ikke det, du oplever her. Ellers så kan hunde få noget, der hedder nethindeløsning, og det kan mennesker også få, hvor at nethinden inden bagerst i øjet, altså de nerver, som ser lyset, de pludselig giver slip på underlaget, og så holder de simpelthen op med at virke. Og det kan godt komme meget pludseligt hen over natten. Det kan også komme pludseligt, hvis man bliver slået i hovedet, eller hvis en hund bliver kørt ned. Men det kan også komme som følge af højt blodtryk, hvor at det pludselig springer fra, og så bliver hunden pludselig blind. Og det er en ting, som skal ses hos en dyrlæge. Nethindeløsningen kan vi hos hunden ikke gøre så meget ved, men hvis det skyldes en sygdom, der ligger bagved, så kan vi faktisk gøre meget for både livskvalitet og alder i forbindelse med de sygdomme, der nu kan være der. Så findes der en sygdom, som er lidt mere speciel, som hedder SART. SARD, som er sådan noget, der også foregår inde i øjet, men det er en mere medicinsk sygdom, og det vil sige, at der typisk er andre symptomer også. Og så vil han have oplevet, at han ændrer sin spiselyst, han begynder at drikke og tisse mere måske. Det der med at sove mere kan måske også hænge sammen med nogle af de her sygdomme, og det er også den måde, nogle hunde klarer smerter på. Så derfor kan det måske godt være symptomer i den retning, men den her SART-sygdom vil tit give et tegn på sådan mere omfattende sygdom, og det kræver tit en blodprøve for at udelukke andre sygdomme, for at være sikker på, at det rent faktisk er den her sygdom, der foregår ind i øjet, og det kræver nogle gange også, at du får specialisters hjælp til at stille den diagnose. Og den sidste ting, jeg vil nævne, det er, hvis der foregår noget inde i hjernen, altså inde ved nerverne. Og det vil tit ofte påvirke den ene side mere end den anden, og det vil også kunne gøre, at den ene pupil bliver lidt mindre, og den anden bliver lidt større. Og der snakker vi om, at der kan være en blodprop eller en hjerneblødning, som er meget lille, og som kun påvirker synet eller synsområdet. Men det kan også være en hjernetumor eller hjernehindebetændelse. Og den slags kan have andre symptomer, hvis du kan finde en dyrlæge, som er meget omhyggelig og som kan lave nogle fine undersøgelser af nerverne i ansigtet, så kan man nogle gange få en fornemmelse af, at der også foregår nogle andre ting. Det er ikke ualmindeligt, at for eksempel at tåreproduktionen også stopper, og det giver meget knastørt øje, og som godt kan være forbundet med noget ubehag, selvom at hunden ikke nødvendigvis viser tegn på det. Så nogle gange, så selvom man ikke nødvendigvis skal gøre så meget ud af det for en ældre hund altid, så kan vi godt gøre nogle forskellige ting i forhold til sådan at lindre symptomerne lidt. Jeg vil i hvert fald klart anbefale dig at tage det her alvorligt, og det gør du selvfølgelig også ved at skrive, men altså sørg for at få det undersøgt til bunds, også selvom det er en gammel hund, for der kan være nogle ting, som kan lindre og kan bedre livskvaliteten. Jeg håber, at det svarede på dit spørgsmål, og ellers så må du jo skrive opfølgende spørgsmål her under videoen, og det gælder også i andre, der ser med. I kan også, hvis I vil have
svar på jeres egen spørgsmål, klik over på hjemmesiden, og der er selvfølgelig også andre videoer, I kan se her.